I ved efterhånden, hvad det er, vi er gang i her. Men hvis nogen skulle være i tvivl, så er det altså Pernille, der skal slå mad. Vi to igen, håber vi ikke lave en god den her gang. Okay. Du kan slække med den her. Ja, vi har bare sådan lidt gemt her. Okay. Det smager. Åh, lige noget. Jeg må lige sætte bare lidt i. Okay. Jeg er den ulækre mad. Jo. Og lad du få mig til kameraet, ryste. Ja. Bare tag den. Nej, du gør det lidt med mig. Hvad var det? Nej, jeg skal ikke være klar med på. Kom nu. Vi mangler syltetøjen. Okay, så tager vi syltetøj. Okay. Hvor stille jeg nu. Hvor klar. Det var ondt i hovedet. Nej, måske skal vi noget smør på. Men det gør smagen lidt værre. Okay. Okay, så tog jeg det her. Det var lidt. Det var godt. Det var sådan helt. Det er altså repsile. Det ved jeg godt. Ikke syltetøj. Ikke sekund. Okay, Klam. nu skal du prøve det. Og så skal jeg spise den med, Er jeg bare sådan en dårlig madmaker, eller hvad? tror jeg. Du står og spilder. Okay. Slik det op. Ej, det er sådan helt. Det lever jeg på brødet på sig. Det er levende. Kom så, spis så. Kom nu. Jeg åbner mig til at grine. Jeg kan stoppe på det mad. Hej, og nu er vi kommet til en special runde. Pernille, vil du fortælle lidt om special runden? Jeg vælger bare de klammeste ting, som jeg helst ikke lige bliver brugt. Mayonnaise. Nummi. Det her, det er altså helt ikke særlig vigtigt. Det smager godt nok, men jeg tror, det smager lidt dårligt til det her. Så synes jeg, du skal tage noget repchile. Eller nogle syltede agurker. Nej. Jo. Jeg tror, hvis jeg tager noget. Vi skal sgu have noget leverpostej. Sådan. Det lyder rigtig, rigtig lækkert. Okay. Det er snyd, du tager leverpostej under sky. Nå, okay. Fordi der er faktisk også leverpostej på det billede her af skyen. Så jeg må godt skifte leverpostejen ud med
Fin pålæg. Pixelinerobber. Okay. Ja, det er virkelig bumpet lokum det her bord. Okay. Ja. Hvad skal jeg tage først? Prøv at sige, det her først. Og lidt gode ting. Så tager vi noget finpålæg. Okay, jeg sværger, jeg spiser den her mad. Helt. Ned til sidste krumme. Satan. Vi ser, om jeg er klar. Sådan. Så er det sky. Og det værste til sidst. Mayonnaise. Det smager faktisk godt rent. Nej, fordi du skal ikke spise det. Og så... Okay, lad os lige tage et blik af den her klamme mad, og så skal jeg... Vent lidt, stop! Bedre portion heromfra. Godt, hvad skal vi spise? Smager olie.